Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal vi spille noget Skywars. I må undskylde for det der snøft, eller hvad fuck man kalder det. Velkommen til min kanal. Det er min første video. Jeg sidder ikke lige inde på min main account, det kan I nok godt se. Ja, det er min vens. Det er fordi jeg er bandet inden fra Hypixel på min main. Nå, men lad os komme i gang. Jeg tænker vi spiller noget solo insane. Vi kan prøve at trap folk. Det skal jeg prøve. Okay, trap time. Så er det trap time. Hvilken trap skal jeg lave? Jeg tror ikke engang, jeg vil trap nu. Først siger jeg vil trap, og så vil jeg ikke trap. XD. Ej. Jeg må virkelig gerne stoppe. Det kunne være. Hvorfor snøfter jeg hele tiden? Eller hvad fuck man kalder det? Ja. Fuck! Okay. Jeg tror virkelig, jeg skal have nogle sounds på. Sådan der. Sådan der, så kører vi. Jeg tager den der. Sådan der. I kan nok godt se, at jeg har fået et kanallogo og banner. Jeg synes selv, det er blevet rimelig flot. Og nu lægger jeg. Sådan der. Ja, jeg synes selv, det kanallogo er blevet rimelig flot. Og også banneret. Især banneret. I kan også lige se min. Jeg ved ikke, om jeg skal vise min baggrund. I kan lige se min baggrund her. Her, der er min baggrund. Den er lidt mærkelig. Ja. Den har jeg taget. Hvorfor fuck gør det der? Det er seriøst så dumt. The fuck? Ej. Min main account, der har jeg ikke skiftet navn til Gamergrisen endnu. Det er fordi, at jeg kan først skifte navn den første i tredje. Ja. Ui, nu er vi fuld gear. Sådan der. Sådan der. Super. Nu shooter vi dem ned. Fucking teamers. De teamer. Ej, fuck. Nu ser jeg lige, om jeg kan flække. I kan nok godt se, at jeg har fået Bandicam købt. Jeg har haft lidt problemer med optagningsprogram. Og så købte jeg bare Bandicam. Så gad jeg ikke fuck mere. Make it crazy for somebody like me. Han lukkede ud. What the fuck? Tak. Shit. Okay. What the fuck? Det var et mærkeligt game. Jeg ønsker jeg ikke kunne. Ja. Nej. Nu smadrer jeg bare alle ting ind i mit inventory. Så lige om jeg kan få ham der. I make it. Ja. Fuck, I'm done. I'm fucking done. Fuck, jeg hader det her. Hej. Så skal vi prøve igen. Jeg tror, jeg livestreamer her i morgen, må det vist være. Klokken. Jeg ved ikke. Skal vi sige. Klokken
15:00. Så begynder livestreamen. Så hvis der er en af mine venner, der ser den her video, som der nok ikke er, fordi jeg kan fortælle den til nogle af mine venner. Ja, men hvis der ja. Så kan de måske joine mig på Skype. What the fuck? Han havde 5 liv! Fuck, det tilter mig. Ej vel. Insane. Det går ikke for godt. I behøver ikke at skrive i kommentaren, det ikke går for godt, fordi det kan godt selv anerkende. Eller hvad fuck hedder det? Jeg laver måske en Q&A som starter. Fuck, jeg tilter. Ja, sådan der. Jeg har nærmest intet gear. Det er en rimelig rip. Sådan der. Der kom der noget svært. Sådan der. Så kører vi igen. Ej, ikke den vej. Den er kedelig. Vi tager med. Shh, shh. Vi tager med. Shh, kom on. Vi tager ham. Det er ham, der faldt into the void. Okay. Der fik jeg lige reddet mig selv. Ses! Ej, han hoppede ud over. Fuck dig. Ej vel. Jeg dør hele tiden. Der kommer hele tiden nogen, der laver clean up. Faktisk rimelig trælst. Jeg tror, der er 3 gange, hvor der var nogen, der har lavet clean up på mig. Jeg kan huske, jeg så sådan en Skywars video, hvor de sagde, at man ikke kunne tage den der kiste lige på første forsøg, men der gjorde jeg det. Så voila. det var en god kiste. Jeg tror ikke, jeg kommer til at bruge. Fire resistance. Jeg hørte dem godt. Der skal fucking være noget mere stille. Fuck dig. Det går ikke så godt. Lad mig sige det sådan. Svær. Her. Der. I'm fucking ready to get spaghetti. Slap af. Jeg er faktisk ved at dø. Tak. Jeg tror faktisk, jeg flækker dig. Hack! Han slog mig gennem væggen! Hack! Jeg har lyst til at lave sådan hack highlights. Hvor jeg bare klipper alle hackerne ud, og så laver en hel video med det. Det kunne være fedt. Så kan man bare lige sende den til Iron Hypixel. Bare sådan. Her har du lige en 10 stykker hacker. 10 hackere. Som du lige kan bust. Så det. Ui.
Ui, det var godt gear. Det må give... Det er... Jeg kan ikke tale. Det må I give mig ret i, at det var godt gear. Ja. Hvorfor er det, jeg aldrig sprinter? Det er fucking dumt. I kan godt se, at jeg ikke lige den bedste Minecraft gameplay. Nej, jeg kom til at kigge i en kiste. Fuck mig. Ej, what the fuck? Nu er Just Mr. 21. Min Bandicam købt. Det er faktisk rimelig godt til at optage med. Det tager ikke så meget om min FPS. Jeg kan lige... Jeg kører normalt med sådan 200-300 fps. Så det er ikke fordi jeg lager. For det gør jeg bestemt ikke. Jeg griner jeg hele tiden af mine dårlige jokes, som ikke engang er jokes. Det fuck. Jeg tror det her det bliver det sidste game. Alle lame. Fuck. Ja, nu prøver jeg at rime. Alle sammen skrid ud af den her video, fordi jeg prøver at rime lige nu. Griner jeg på den der måde. Det er akavet. Ses. Nå. Oj, jeg fik ham ud. GG. Tak. The fuck? Nå. Jeg prøvede. Ui, 1, 2. Er okay. Tæt på. Så jeg tror godt, jeg vil sige tusind mange gange tak, fordi I så med. Håber vi ses.